troede vi var enige om, at jeg lige skulle godkende det her kollektiv, før jeg flyttede nogen steder hen. Men det er klart, at det virker fremmed for dig nu, men det er jo, altså, det er jo anderledes, hvis man bor her, ikke? Jeg flytter ingen steder hen. Gå lige bare. Du er nødt til at se det med dine egne øjne, før du kan danne dig en mening, ikke? Hej! Stoffer, du lovede, at du ville give det her en chance. Jeg smider fandme ikke tøjet. Du skal nok ikke skære for store stykker, det er en hashkage. Hvor meget har du på det i? 10-12 gram. Prøve at eksperimentere med nogle af de gamle indianske traditioner. Ej, det lyder spændende. Rochecki, wow. Mit navn er Christoffer. Jeg er lige flyttet ind i en stor villa på Kongensvej med min mor og far. Jeg har så tit gået forbi og har lyst til at gå ind og banke på. Jeg ved altså ikke, hvem der ligger dernede. Hej, Stoffer. Kommer ikke ned og siger hej? Hvorfor har du kjole på? Det er ikke en kjole, det er en djallaba. Den er enormt dejlig på, så er der ikke noget, der trykker om tismanden. Det er fedt. Den hænger bare... Dingler. Er du rød? Jamen kun om lørdagen. Man kan da ikke kun være rød om lørdagen. Så er det nok hele ugen. Det er da fedt. Mener du det? Mm. Er du klar over, at din søn, der har lavet en væsentlig politisk aktion, er blevet nødt til at også stikke af? Nødt til at stikke af, så tyder det også på, at han er på vej ud på et skråplan. Altså, hvis Christoffer har lyst til at aktionere, skal han fandme da i lugt til det. Du skal da kølle min galar ud, din idiot. Der var ikke noget hash på bordet. Gud, så jeg havde et kvart gram. Trænger virkelig til at komme ud i naturen. Jeg har det, som om jeg vil blive kvalt. Hvis nu sætter du dig ned. Nu skulle da snakke om det her, så laver jeg noget te. Jeg synes, jeg kan fornemme, at der er en enorm god stemning. Jeg tænkte, at vi skulle sætte os og meditere på den. Nej.